Hej drenge, piger, og velkommen til den her episode. Fuck det, hvor jeg snakker om. What up? Og velkommen til min 5. YouTube-film, ja. Eller 4, det kan jeg ikke huske. Men ja, de skal lave telefonfis. Jeg elsker telefonfis, det er fucking griner. Vi skal prøve at pranke lidt, sådan lidt. Gang. Gangsters. Hallo. Det var fucking griner, han ikke. Telefonen fis. Poppen. Yeah. Jeg skal først lige klippe mig lidt. Det var falsk. Jeg bare kan godt den her app, og så kan de skrue lidt nu, fordi det larmer rigtig meget i hvert fald. Så. Jeg tror ikke, det skal vi gå for helvede senere. Sådan, gå ind på. I skal også lige kigge med for den selv, så det er ikke sjovt, så kan I ikke se godt ordentligt. Okay, den lyser måske for meget på lyden. Det var lyden, det var solen, der skulle. Sådan, nu kan I kigge med, så trykker vi telefon. Fanden skal vi egentlig ringe til? Ikke så rigtig nummer, fordi jeg har ligesom så. Baby guides. To sekunder, jeg laver det der. Så bliver det ro, drenge. Vi prøver sgu. Nej. Klokken den er 21:13. Han er sikkert gået sent, så. Julesager. Der skulle ikke helt nogen, vi kan ringe til, for klokken er ved at være langt over. Nej, den er 9 nu eller sådan noget. 9:13 eller sådan noget. Så vi kan ikke helt ringe der. Men vi kan da sætte. Vi kan da sætte under. For helvede, hvad der er galt med det her spil. To sekunder for den, der er der galt med det her spil. Jeg skal lige prøve noget på min telefon. Prøv lige noget. Jeg tror ikke, jeg siger sgu ikke noget. Fordi de skal finde noget. Ja, for den 2 sekunder. Jeg skal lige finde noget på min telefon. Jeg ved godt lige. Så jeg sådan lidt bare sådan. Kom nu. Ja. Jeg skal bare lige. For helvede da. Kom nu. Der var en af mine. Der ligger faktisk 2 af mine videoer. Den der. Prøv lige at vente. Jeg skal lige gå ind på en af mine videoer. For helvede, mand.
folkens. Jeg har lige en anden på tankerne, at vi skulle sætte et game eller et eller andet. Så vi går lige ind på det, der hedder Fred Death Simulator. Det er rimelig grineren spil. Nu skal jeg også kunne se, fordi I skal også kunne se. For helvede, drenge og piger, det bliver lige på den tidspunkt, men det her, det var bare en video, som jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede, men ja. Smid like, hvis I kunne lide videoen. Hvis I ikke kunne lide videoen, så smid dislike, og der var ikke så meget andet at sige. Wilson Alligator.